Willkommen zu einem Video. Ich beklage mal, dass ich lehre so mein Video. Ich gucke. Ja, wie geil. Ich lehre ein Video. Beklage mal. Da kommen Snacks. Da kommen wir in die Mauern. Also gehen wir über der DR. Kann ich nicht sehen mehr. DR. Wie wie so etwas Teil. Wie viel? Was ist Teil über? Og så skal jeg til noget, hvor så skal min bror Dan dømme, hvor godt det var, og hvor god det passede til mig. Så det kommer i morgen. Vi ses bare. Håber I kan forstå, at vi kan lave så mange videoer. Det er fordi, vi har sommerferie. Og vi vil også gerne lige hygge os lidt, fordi vi er jo kun 11 år. Men vi ses!